velkommen til. I dag kigger vi lidt mere på balance. Så når du er klar, så kan du komme ned og sidde i en siddende stilling, som du kan sidde i et par minutter. Og så blot tage din tid til at lande i din egen krop. Måske lad blikket være blødt, eller lad øjnene lukkes. Og så blot lad dig smelte lidt tydeligere ind i kroppen. Mens du inviterer vejrtrækningen ned i den nederste del af maven, så maven får lov til at blive tung og stor og tage sin plads. Så når vi ikke holder noget igen for åndedrættet, smelter åndedrættet ind til sin naturlige medfødte rytme. Som inviterer det fuldkomne åndedræt ind. Så hver indånding får den nederste del af maven til at udvide sig og forplanter sig op igennem kroppen, op igennem brystkassen, helt indtil der ikke kan være mere luft. Og når der ikke kan være mere luft, så videre ind igennem kravebenene. Og så holder vi vejret et splitsekund, mens vi blødgør skuldrene og ballerne. Og så blot giver slip i åndedrættet. Så tag din tid til at følge den rytme, uden at overgøre noget. Lige så snart vi begynder at kigge på åndedrættet, kan det begynde at bevæge sig for os ubevidst. Så blot se, hvis det sker, så lad det være også. Eller så lad åndedrættet fordybe sig og blive mere fyldigt, mens du lander tydeligt af dit eget sæde i din egen krop og giver slip i det, som er omkring dig, så du skaber et rum for dig til blot at være. Lad skuldrene blive afspændte, lad ballerne blive tunge, lad underkroppen smelte nedad, mens rygsøjlen løfter sig opad. Du kan blive her i en vejrtrækning mere. Og blot lad øjnene blinke sig åbne igen. Vi lader hænderne vandre ud på lårene eller knæene, og hvis du ikke sidder på underbenene, så er det lige så fint. Så blot lad hænderne hvile der, hvor det passer ind til dig. Så lader vi halebenene søge bagud, vi lader rygsøjlen hvirvel for hvivelsveje, vi lader blikket vandre op mod himlen. Herfra lader vi armene begynde at vandre opad og mærker måske, hvordan brystet får lov til at udvide sig tydeligere, indtil du rækker op igennem fingerspidserne. Måske bøj lidt i albuerne, lad armene søge lidt ud til siden, så du åbner hjertet tydeligere og mærker ballerne vandre tydeligere bagud, mens toppen af hovedet vandrer op og bagud. Vær opmærksom på, at du ikke taber hovedet, men løfter dig ud igennem hagen, ud igennem baghovedet, mens du rækker ud igennem fingerspidserne, slip omkring lårene, bliv her på en indånding. På en udånding lad overkroppen begynde at løfte sig bagover, så du krummer rygsøjlen, mens armene begynder at synke ned og lande i skødet eller på låren, eller hvad der passer til dig. Slip i nakken og i toppen af hovedet som det sidste. På fægten så langt bagud, at du måske mærker noget strækkes på forsiden af lårene. På en indånding lad halebenet søge bagud. Lad rygsøjlen hvirvel for hvirvel begynde at svare. Når bevægelsen når skuldrene, lad armene løfte sig op over hovedet. Lad håndfladerne pege mod hinanden en anelse, mens du løfter armene bagud, bøjer i albuerne, lad blikket søge opad. Op på en udånding, lad rygsøjlen krumme, hvirvel for hvirvel, stræk armene, og lad dem smelte ned omkring lårene. Eller hvor det passer til dig, giv slip i nakken og i toppen af hovedet som det sidste. På fægten så langt bagud, at du mærker strækket folde sig ud på lårene og benene. Og på en sidste gang på en indånding, lad halebenet søge bagud. Lad rygsøjlen hvirvel for hvivelsvejen, når du når skuldrene eller armene på deres egen måde vandre op over hovedet. Ræk ud igennem fingerspidserne, bøj albuerne indtil, så du åbner hjertet og brystet. Lad din sårbarhed træde frem, slip i underkroppen, slip i ansigtet. På en udånding lad rygsøjlen begynde at krumme, ræk armene op og lad den smelte langsomt sammen med ryggen. Hvirvel for hvirvel ned mod benene, giv slip i nakken og i toppen af hovedet som det sidste.
Lad kroppen smelte tilbage mod center, skuldrene op og tilbage. Så vi træder frem på alle 4, mens vi er her. Marker håndfladerne under skuldrene, knæene under hoften og neglene fra tæerne i underlaget. Så løfter vi venstre benet bagud, sætter venstre foden på ydersiden af den højre, roden af store tå, roden af lille tå i underlaget. Højre hånd en håndsbredde mod højre, og enten bliver her eller lægger vægten over på den højre hånd. Lad den venstre fodsål vandre mod underlaget. Og enten bliver her eller begynder at folde kroppen op. Er balancen udfordret, så lad blikket søge ned. Vil du have mere, lad blikket søge opad. Så langt som kroppen tillader. Puff venstre bagknæ bagud. Måske løft vægten op på tæerne. Puff bækkenet frem efter. Vil du have mere, løft vægten op på fingerspidserne på den højre hånd. Læg vægten bagud, så du åbner hjertet, mens du er her. Slip i nakken. Slip ind ad siden af ballerne. Bliv på en indånding. På en udånding lad kroppen smelte sig vej tilbage mod midten. Så lader vi højre benet søge bagud, sætter højre foden på ydersiden af den venstre, roden af store tå, roden af lille tå mod underlaget, bagknæet bagud. Venstre hånd en håndsbredde mod venstre, enten bliv her eller lad vægten søge på den venstre hånd og den højre fodsål mod underlaget. Enten bliv her eller fold højre arm op mod himlen, lad blikket søge med, hvis nakken tillader det. Løft måske vægten op på tæerne, puff bækkenet frem efter, lad den højre arm søge bagud med håndfladen opad, så du åbner hjertet. Vil du have mere, løft vægten op på fingerspidserne på den venstre hånd. Slip ind ad siden af ballerne, bliv her på en indånding. På en udånding lad kroppen smelte tilbage til alle 4. Og så får vi lidt tydeligere balance ind herfra. Så vi strækker venstre benet bagud og op med hoften på lige linje. Marker neglene på den højre fod ved måske at tage foden en anelse ud til den højre side. Marker neglene tydeligere nedad. Marker den højre håndflade. Så inviterer vi den venstre balle oven på den højre balle. Og hvis du oplever, at kroppen ikke vil give sig her, så blot bære med det også. Højre store tå ind mod midten, op mod himlen fra den højre håndflade og neglene på den venstre fod. Begynder vi at løfte venstre armen opad, lad blikket søge ned. For mindst lad blikket søge op for mere. Ved balancen, ikke, som øv dig måske i blot at løfte fingerspidserne fra underlaget. Udvid og åbn kroppen, mens du er her. Lad blikket måske søge op, læn måske kroppen en lidt tydeligere bagud, så du udfordrer din egen balance der, hvor du er. Vi bliver her på en indånding. På en udånding lad kroppen smelte tilbage til midten. Suk dig fri, hvis du har brug for det. Så lader vi højre benet søge bagud og op. Løfter hjertet op. Marker neglene fra den venstre fod mod underlaget, og enten bliver her eller inviterer den højre balle oven på den venstre balle. Lægger vægten over på den venstre håndflade. Marker neglene fra den venstre fod. Løfter kroppen op på fingerspidserne på den højre hånd, og måske begynder at løfte armen op mod himlen, så kroppen udvider sig ud til den lange side. Lad blikket søge med op, hvis kroppen tillader det. Brug neglene fra den venstre fod og hele den venstre håndflade til at løfte dig i stillingen. Lad skuldrene søge ned langs rygsøjlen og udvid måske stillingen ved at lægge vægten let bagud for at udfordre balancen, mens du er her. Slip ballerne, træk vejret, bliv på en indånding. På en udånding lad kroppen vandre tilbage mod midten. Suk dig fri, hvis du har brug for det. Underbøj tæerne fra håndfladerne. Løfter vi knæene på forvægten bagud, af ballerne vandrer op mod himlen. Bøj skiftevis det ene og det andet ben. Slip i nakken, slip i toppen af hovedet. Og lad bevægelsen standse igen af sig selv. Herfra kommer der et andet element af balance. Vi lader bagknæene søge bagud, lad hælene synke mod underlaget så meget som kroppen tillader. Lad tæerne være lette. Så kan du lægge vægten over på den venstre hånd, løfte den højre arm og lad den højre arm søge ned. Måske at gribe fat på ydersiden af det venstre ben. Gå med det, som er for dig. Og lammer balancen her, så blot bliv med det. Vil du have mere, løft vægten over på den højre venstre fodsål, mens du begynder at løfte højre benet en anelse eller meget bagud og op mod himlen. Gå med det, som er for dig, og blot tillade at lade balancen larme, mens du er her. Vi bliver på en indånding. På en udånding lad kroppen smelte tilbage mod et omvendt V. Suk dig fri, hvis du har brug for det.
Skiftevis bøj og stræk en anelse i kroppen, mens du puffer vægten bagud og lad bevægelsen standse igen af sig selv. Marker håndfladerne og fodsålerne. Marker den højre håndflade og lad venstre armen begynde at løfte sig, og måske gå med det, hvis det er nok for dig. Eller lad armen og hånden søge ned og gribe fat på ydersiden af den højre ben. Læg vægten bagover. Vil du have mere, læg vægten over på den højre fodsåle og begynd at løfte venstre benet lidt bagud og opad i din egen optik. Puff vægten bagud, gå med det, som er for dig. Blødgør ansigtet, lad tæerne være lette, slip i kæben, bliv her på en indånding. Og på en udånding lad kroppen smelte tilbage til et omvendt V. Så lad vi knæene vandre ned mod underlaget, lægger vristen i underlaget og lad ballerne vandre tilbage mod hælene. Skil knæene lidt ad, hvis du har plads, brug for mere plads, og lad overkroppen smelte ned mod måtten. Suk dig fri, hvis du har brug for det, og giv slip i nakken, giv slip i toppen af hovedet. Læg armene frit og lad kroppen blot falde til ro. Vil hovedet ikke nå underlaget, kan du vælge at lægge håndflade oven på håndflade, eller knytnæve oven på knytnæve, eller blot tilpasse, så det passer til dig. Og vil ballerne ikke nå, så blot være med de også. Så uanset hvor du er, så lad opmærksomheden vandre ind i kroppen. Blødgør ansigt, huden, slip indersiden af maven og mærk hele den del af kroppen, som på hver udånding synker tydeligere mod underlaget. Og mens du er her, så blot læg mærke til, hvilke mekanismer, som rejste sig i dig, da balancen blev udfordret. Alt fra, at ingenting rejste sig, til en følelse af mindre værd, som træder frem, når vi bliver udfordret i noget, på måtten og i livet. For uanset i hvilken sammenhæng vi ser os selv, er det de samme mekanismer, som går i ring i loop og træder frem igen og igen og igen. Så når vi begynder at genkende dem, ved at forstå, se og erfare, begynder vi langsomt at kunne transformere noget i vores væsen, til bedre at kunne rumme alle elementer af os selv, til bedre at kunne forstå, hvem vi er og hvad vi har med os. Så blot være med dig selv med nænsomhed, mens du er her, og bliv her i en vejrtrækning mere. Så kan du lade fingerspidserne eller håndfladerne vandre tilbage under skuldrene og lade overkroppen bølge sig op mod center. Skuldrene op og tilbage. Lad håndfladerne mødes foran brystet. Vær her i en vejrtrækning mere. Og blot være med dig for den du er. Namaste. Vi ses igen i morgen.